kraft. Så du bare chips og øl og cola og alt det der. Ja, nu giver du har jo også været på forsiden af Helse en gang. Det er, altså, jeg er ked af at sige det, men det er den bedste joke i din karriere. Så et. Hvad foregår der? Shit, mand. Han er varm. Jeg har set håndboldkampe med færre mål efter 9 minutter. Er du sindssyg?